I denne video bliver du taget med på en hurtig rejse gennem Molières verden af vidensdeling. Når du logger ind på Molière, lander du på din personlige forside, som er skræddersyet efter, hvad der er mest relevant for dig. Forsiden er opdelt i 3 sektioner. Den første er navigationen. Det er her, du klikker dig videre ind til de forskellige former for indhold, såsom artikler, aktiviteter, dokumenter osv. Hvis du eksempelvis klikker på artikler, bliver du præsenteret for en liste med samtlige artikler. Du kan altid komme tilbage til forsiden ved at klikke på logoet heroppe. Hvis der er en nyhed, der er ekstra vigtig, bliver den fremhævet i dette orange felt, som du kan klikke på og hurtigt få adgang til nyheden. I midten finder du en række widgets, som er indholdskasser, der fremhæver indhold, som er relevant for dig. Samtidig fungerer kasserne som hurtig genvej til selve indholdet. Eksempelvis skal vi klikke på denne artikel, hvorefter vi præsenteres for artiklen. Hvis vi går tilbage til forsiden igen, finder vi i højre side Shoutout, som er en strøm af korte beskeder mellem dig og dine kolleger. Her kan du altid skrive en hurtig besked til dine kolleger. Helt ud til højre finder du notifikationer for de indhold, dine kolleger har publiceret eller ændret, som er relevant for dig. Ovenfor finder du Molières intelligente søgefunktion. Det er her, du oftest vil gå hen, når du søger efter noget bestemt indhold i hele Molière. Hvis du for eksempel leder efter personalehåndbogen, kan du nemt søge her og hurtigt finde den. Her kan du se din profil og finde eller ændre informationer om dig. Hvis du selv skal oprette indhold i Molière, klikker du blot på det grønne kryds nederst i højre hjørne. Her finder du en liste med alt det indhold, du kan oprette i Molière. Nu har du fået en introduktion til Molières verden af vidensdeling. Tak fordi du så med.